Hos Slice Fruit er vi godkendt til produktion af økologiske råvarer. Bevæggrunden for at starte en økologisk produktion har været ønsket om at højne kvaliteten og tage ansvar som virksomhed. Vores første produkt inden for økologiserien er æbler. Æbler spises primært med skal og bruges enten til en salatbar eller til skolemad, og der har det været vigtigt for os, at råvaren ikke har været sprøjtet. Dermed sikrer vi en højere kvalitet på slutproduktet, og vi sikrer også, at brugeren og slutbrugeren ikke skal spise noget, der har været sprøjtet. Også her skæres æblerne i hånden, og dermed er der frit slag på alle hylder i forhold til, om det skal være store tern eller små tern, om det skal være både, om det skal være firkant, om det skal være hvad som helst. Opbevaring af økologiske råvarer foregår separat på en afskærmet palleplads, og der foregår en rengøring af skærebord, inden økologiske råvarer tages i brug. Æbler er kun starten inden for vores økologiserie. Sortimentet skal udvides i takt med efterspørgsel og i takt med muligheden for at source den helt rigtige kvalitet. Æblerne vaskes i en salt for at undgå brugfarvning. Salten påvirker ikke æblernes smag eller konsistens. Salten er godkendt til økologisk produktion.